I denne lille film om Excel skal vi se på, hvordan man kan lave kæder mellem forskellige ark. At lave kæder, det handler egentlig bare om, hvordan man kan linke tal, der står i et ark, om til et andet ark, sådan så man ikke behøver at opdatere dem alle steder, men kan nøjes med et enkelt sted. Jeg har her indtastet for nogle lønudgifter for januar måned for nogle provisionslønnede sælgere. De står her i ark 1, og i februar måned har jeg indtastet i ark 2, og ark 3 har jeg indtastet i marts måned. I ark 4 er det så meningen, at jeg vil have de samlede lønudgifter for januar, februar og marts. Så gør jeg det, at jeg går tilbage til ark 1. Nu står jeg i cellen for januar måned. Så går jeg tilbage til ark 1. Kopierer den celle. Man kan trykke Ctrl+C for at kopiere. Nu gør jeg det lige på menufaconen. Går tilbage til ark 4 og højreklikker. Og så kan jeg så vælge nogle forskellige indstillinger for at sætte ind. Jeg vælger den herinde, hvor der står indsæt kæde. Så kan I se, at det er det beløb, som står om i ark 1, der kommer frem. Jeg vælger indsæt. Så går jeg tilbage til ark 2. Laver nøjagtigt det samme. Kopierer. Går tilbage til ark 4. Højreklikker. Og vælger indsæt kæde. Jeg tager ark 3. Kopierer det. Går til ark 4. Og igen vælger indsæt kæde. Så har jeg fået alle resultaterne inde under det faneblad, der hedder ark 4. Så kan man forestille sig, at hvis jeg nu for eksempel har tastet forkert i ark 2, at Lis Lissen for eksempel ikke har tjent 32.000, men har tjent 50.000, fordi hun bare har råsolgt den her måned. Så taster jeg det i stedet for, så kan I se, at beløbet hernede det ændrer sig til 209.000. Og så går jeg om og kigger, hvad der er sket i ark 4. Og der kan I se, der er beløbet nu opdateret til 209.000 også. Det er egentlig den simple måde at lave kæder på.